i Danmark. Så alle vores andre kulturer, de arbejder. Jeg skulle nok forvente en del. Jeg sidder ved med en minifile, jeg sidder i IT-afdelingen. Så vi har jo support på alle vores systemer. Vi har kontorer i hele Europa, så de er ikke stille over det. Så det er sgu lidt super røver, der vagt. Når der er nogen, der har en problem. Hvad gør du så? Nej, det er som regel noget med systemet, så er der noget, når jeg går ind og ser, at systemet er kørende, og det flytter filerne. Finde ud af, hvorfor det ikke har flyttet filer. Godt, vel. Heldigvis så må jeg have afkontakt lørdag morgen kl. 8.30. Der skal en af de andre sove, så skal han have et børn søndag. Så er der for lidt på ferie tilbage. Det var lidt sammen, som du sagde. Ja. Ja, det skal vi vist, men jeg ved ikke rigtig, hvad der sker med det der. Jeg har ikke hørt noget, og det skal jo også sælges. For 3 milliarder. Hvad?
Dygtig. Dygtig. Sådan der. Så